Vi har i aften som gæster to partiformænd, og det er formænd for de to største partier, som vi kan se det i dag. Velkommen til Sara Rosvi fra Inuit Ataqatigiit og Kim Kielsen fra Siumut. Og hvis jeg også gerne sige velkommen til jer alle sammen, der er kommet op til i GU Nuuks aula for at høre på. Der er ingen tvivl om, som tingene står i dag, at en af jer bliver den nye naalakkersuisut formand. Men som vidt vi kan se, så bliver I også nødt til at søge samarbejdspartnere blandt de mindre partier. Så også vi, jeres forindværende formand, havde det der misbrug af de offentlige midler og måtte træde tilbage. Hvorfor skal vælgerne så vælge dig? Først vil jeg gerne svare. Udvikling af vores land og en samlet flok, det er noget, jeg virkelig gerne vil arbejde for, og jeg føler mig også helt parat til at starte dette arbejde. Valgkampen da valgkampen blev evalueret og vurderet af de såkaldte valgeksperter, så var der sådan nogle snakker om, at det var svært at forstå jeres signaler og jeres holdninger. Hvad er det, I gerne vil opnå? Hvad er det for et samfund, I gerne vil nå frem til? Lad mig understrege, at vi ikke er kommet med en masse løfter fra vores side over for vælgerne. Men når vi skal understrege forskellige områder, også mens jeg har været ude og rejse over hele landet, så fornemmer jeg og forstår jeg, at vælgerne forstår, at vi faktisk står for en linje, hvor man kan stole på vores politik og på de mål, vi har sat os. Vi ved jo også, at det kan gå ud over vores egne private lommer, at den beholdning, vi har til os selv, kan blive formindsket rigtig meget. Er det den fremtidige? Nej. Vi er nødt til at lave de nødvendige reformer for at fordele de goder, vi har, de midler, vi har i Grønland. Derfor må vi alle sammen i meget stærkere grad for at samarbejde omkring at løfte Grønland. Og dette kan vi nå gennem de nødvendige reformer, økonomiske reformer, og måske ikke med fokus på de bedre bemidlede, men primært med fokus på de mindre bemidlede. Kim Kielsen, vi må jo sige, at det parti, som du er formand for i dag, virkelig har rystet Grønland ud af haserne i den forløbne bøde. Vi er i dag to formænd, der står her. Nye formænd. De forhenværende formænd, de er væk nu. Nu er det os, det står. Og vi arbejder i henhold til de love og regler, som vi har her i samfundet. Så vælgerne har overhovedet ingen grund til at tvivle på at kunne stemme på os, fordi det er en ny linje, vi tager.
Man siger sådan normalt, at hvis man har siddet på magten alt for længe, så kan man gå hen og blive lidt uforsigtig omkring forvaltningen af de offentlige midler. Kommer vi til at se mere en større ydmyghed fra Siumuts side? Jeg vil sige, at jeg er et andet menneske. Jeg er en ny og en anden formand. Siumuts politik, det er den, vi følger. Det er at løfte op, løfte sammen og følge den vej, som Siumut har afstukket for mange år siden, og som vi stadig forbedrer og følger. Hvad har I lært af valgkampen indtil i dag? Jeg forstår ikke helt, hvad du mener. Hvad har I erfaret, eller også gennem sidste valgperiode? Hvad er det, I ikke skal gøre? I kan sige, jeg kan roligt sige, at partiet som sådan, Siumut, har ikke lavet fejltagelser. Der er enkelt individer, der har fejlet. Og det er klart, at de fejltagelser, der bliver foretaget undervejs, det kan være fælles, eller det kan være individuelle, må vi rette op på sammen. Men vi kan ikke bare fokusere på de fejltagelser. Vi må lære af dem og komme videre derfra. Vi hører jo også, at der er en opsplittelse i samfundet blandt befolkningen. Der er oftere lejligheder, hvor vi ser demonstrationer på gaderne. Og uanset hvad man beslutter rundt omkring, så må man være forberedt på, at folket reagerer. Hvis I vil samle befolkningen og samfundet som sådan, hvordan vil I så gøre det, Sarovsvi? Naturligvis må vi først og fremmest kunne stole på hinanden. Et af de krav, som vi har fra adresse, det er, at det er en god regeringsførelse. Og det mener vi så ikke, at man har fuldt til punkt og prikke langt fra i den sidste periode. I vores parti har vi ændret den regeringsførelse, som så blev afbrudt sidste år, men vi er helt parate til at genoptage den der nytænkning. God regeringsførelse, naalakkersuisut og medlemmer af Inuit, som vælgerne kan stole på. Kim Kielsen, hvordan vil I samle befolkningen? Vælgerne ønsker, at vi har større samarbejde mellem os i Inatsiat. Uanset om man har en stemmes flertal eller fem stemmer, så er det det, der er demokratiets vilkår. Og ikke så meget kigge på, hvilke partier, der fremsætter hvilke forslag. Lad os dog nå frem til at kunne tale om det, kunne blive enige om og forhandle os frem til nogle resultater. Vi ved jo også, og vi kan også under valgkampen tydeligt se, at der er forskel på jer to, på de to partier, I repræsenterer. Den der bro, der man bliver nødt til at bygge, som I taler om, hvordan bygger vi den? Hvad er det første, der skal gøres? Sara. Vi var jo med, da efter forrige valg, eller det sidste valg, vi havde, til forhandlinger. Men det papir, man gav os,
på daværende tidspunkt, der blev indbudt til forhandlinger, så gav man også et udkast, indhold alle de ting, som man vidste, som vi ikke ville kunne godkende. Så nu har vi skrevet nogle ting ned til den anden side. Nu kan I kigge på den. Måske kunne I starte derfra. Der er åbning til samarbejde. Hvad står der i det papir? Når så mødes omkring de områder, hvor vi kan samarbejde. Vi kan samarbejde omkring råstofudviklingen. Vi ved også, at vi her kan samarbejde om en mere lille samfund. Jeg tror nok stadigvæk, at Siumut også er venstreorienteret et eller andet sted. Vi skal ikke bare kigge på fire store byer, som skal udvikle. Lad os så udvikle hele samfundet, alle beboede steder, byer og bygder, og lad os løfte dem i samlet flok. Selvfølgelig også ligestilling er et vigtigt ledeord i den her diskussion. Og endelig, lad os snakke sammen og ikke bare skændes hele valgperioden igennem. Kim Kielsen, er det noget, du kan sige ja til? Fra 2010 til 2013 vil jeg lige se, hvor var de håndsrækninger henne? Og hvor er de håndsrækninger henne under... Der er nogen, der forsøger at tage skridt uden at tænke på, at Siumut blev udelukket fra koalitionsforhandlingerne i 2009, og man glemmer også, at alle de forhold, der blev negligeret. Altså, der er nogen, der forsøger at tage skridt, der glemmer perioden 2009-13. Nu vil vi få et fundament til at tage et skridt videre, men der er andre partier, der må deltage. Det kan ikke kun være os. Det skal være samlede partier, der skal være med til at løfte opgaven. Det er det, der er det vigtigste. Jeg bør også spørge jer, hvad har I skrevet til Inuit Ataqatigiit? Kære Inuit Ataqatigiit? Nej, det er en spøj. Her i, hvad siger man, da sidste valgperiode startede, var der nogen, der arbejdede på forskellige ting. De ting er sket, og vi skal kigge fremad. Og vi vil gøre en handling for at få et skridt videre, et stort skridt videre. Vi kan under ingen omstændigheder se tingenes tilstand for naturlige. Vi er nødt til at kigge på landet som et land og få det til at udvikle som et land. Vi skal være sammen om hele landet og ikke kun tænke på os selv som enkelte individer. Vi skal arbejde for befolkningen og de enkelte politikere, der arbejder for sig selv, dem det skal vi gå bort fra. Tak. Jeg spurgte Sara som den første, hvad er det, der skal til? Hvad synes du? Hvad der bør ske? Hvad er det, der bør ske, for at det kan komme hinanden tættere på? Vi skal lytte til hinanden og ikke snakke hen over hovedet på hinanden. Vi misforstår hinanden alt for meget og prioritere barriere. Det vi skal gøre, det er, at vi skal mødes og indgå kompromiser. Sara har afleveret de ting, som de har lært fra perioden 9-13. Andet grund til splittelse er, at der er mange livsvilkår for befolkningen i Grønland. En stor ulighed. Det er noget, som ikke blev formindsket under hverken i nu at Ratingit eller Siumuts regeringsperioder. Hvis vi tænker på Parti Naderak, så deres
mærkesager, dem der er agterudsejlet, er der plads til dem hos jer i Nuadratiget. Vores mærkesager er måske nok ikke helt håndgribelige, fordi vi går meget ind for reformer. Det kan måske være let at misforstå det, men det betyder, at vores penge i landskassen er begrænset, og det skal så fordeles ved reformer til befolkningen. Og det er så det, jeg siger, at dem, der er mindre billede, er dem, som vi skal have fokus på, fordi hvis vi ikke får dem med til at løfte, så kan vi ikke opnå lighed. Vi må så også sige, at vi er et vidtstrakt land, og der er forskellige livsvilkår. Og vi bør også udvikle meget ligeligt. Kim siger, at vi skal udvikle landet som et land. Det er også det, vi snakker om. Vi er for forskellige mennesker i vores parti. Jeg er en anden person, så det der med at pege på de ting, der er sket fra 2009 til 2013, det er ikke særlig godt. Det vi skal kigge på, det er, hvad der skal ske fra lørdag af. Og i de stykke papir, som jeg har afleveret til Kim, der skriver vi, hvad vi kan mødes om herunder, gør livsvilkår for mindre bemidlede bedre, og ikke mindst med hensyn til dem, der har en middelindkomst, som er en stor befolkningsgruppe her til lands. Så de også får lettere livsvilkår. Lettere vilkår på, hvordan dem, der har en mellemindkomst, de har også råb og skræd. For eksempel ved, at de skal kunne købe deres eget hus eller deres egen lejlighed. Så de har, og sådan også, at de har mere penge til daglig og bedre vilkår for deres børn. Det er nogle af vores mål i Nuadratiget. Og når vi skal nå disse mål, forbedringer, så kan vi ikke komme uden om reformer. Og det er også derfor, at vi under nærværende valgkamp har søgt med de andre partier at finde reformer. Kim Kielsen, dem der er tabt, de såkaldte, dem vi har tabt, hvis de skal vælge på jer, hvad det, I skal gøre, så det ikke flygter til partierne der. De flytter nok ikke alle sammen til partierne der. Hvad kalder man dem? De mange forskellige arbejdsopgaver er vi bevidst om. Og vi siger, at vi ikke bør tabe nogen på gulvet, fordi nu skal vi til at komme videre alle sammen. Det er at tabe nogen på gulvet. Gør samfundet fattigere. Når vi følger sad alle sammen og gør indsats for, at uddannelsesniveauet højnes og indtægterne forhøjes, så vil vi ikke kun fokusere på de penge, vi har i landskassen. Disse penge skal rundt i maskineriet og blive til flere ting. Og hvis vi ikke gør det, så cirkulerer vi rundt i en dårlig cirkel. Vi ved jo, at de fleste mennesker ikke har de store penge at rute med her. Hvor skal vi finde pengene for at nå de mål, som I sætter jer, som I snakker så flot om? Vi har jo rigtig mange ressourcer uden for Grønland, ude i havet. Vi sammenligner med andre lande, Island for eksempel, så kan vi ikke tilnærmelsesvis fange, så fanger vi ikke tilnærmelsesvis de mængder fisk, der er mulighed for. Der er dyr på land, som vi også kan leve af. Der er forskellige erhvervsmuligheder på land også. Infrastrukturen, lufthavn osv. Fordi vi må komme tættere på hinanden for at kunne samarbejde nærmere. Så
Derfor må vi også arbejde meget hårdt på omkring fiskeriet at kunne forædle de produkter, som vi nu fanger udenfor, ude i vores havområder her i Grønland. For dermed at få den største det største proveny, og det får vi kun på den måde. Så også vil I kende for, at jeg er jo lidt kendt for, bare vi snakker om bare hver enkelt krone, så har I, så i gang sætter I forskellige undersøgelser, der skal ud og arbejde op på dig. Er det ikke en måde at give embedsværket for meget magt i den forstand, altså ikke folkevalgte for meget magt? Jeg mener ikke den der magtoverdragelse, at vi kan snakke om magtoverdrag. Vores politik er at vi vil udføre de opgaver, som ligger her i samfundet på grundlag af reelle data, reelle fakta. Altså, man kan jo ikke bare stikke fingeren i vejret og sige, vi skal den vej. Vi må have reelt grundlag, reelt viden for at træffe de rigtige beslutninger. For eksempel omkring råstofsudviklingen. Der er blevet givet forskellige licenser til olieefterforskning, og råstofloven er blevet lavet færdig, uden der var nogen, der var noget. Men der er sket noget, fordi der undervejs hele tiden har været to forskellige modpoler, der hele tiden skulle skændes med hinanden om, hvordan vi skulle realisere det. Det vi taler om fra vores side, det er, at vi målrettet sørger for at udvikle Grønland på baggrund af den konkrete vind. Ikke mindst er det vigtigt, at vi lytter til hinanden. Uanset hvem der kommer til at sidde i det nye naalakkersuisut sammen, så må vi kommunikere, så må vi lytte til hinanden og høre på hinanden. Det er simpelthen et fællesskab, der er nødvendigt. Vi ved, at man i de sidste par års eller de sidste års tids udvikling omkring råstofferne, at vi aldrig har været inviteret til fornuftige samtaler og forhandlinger omkring råstofudviklingen. Og det er også et af baggrundene for, at naalakkersuisut måtte træde fra deres taburetter. Hvis vi nu tager fiskerne, hører vi mange gange, at fiskerne, de skriger op, og kvoterne er ikke store nok. Og så giver man den lidt særligt kvoter. Og hvis børnefamilier har problemer, så tager man stilling til de enkelte. Der er ikke nogen linje, eller er det korrekt, som jeg forstår det? Vi må hele tiden kigge på, at vores land er vidstrakt. Hvordan sørger vi for, vi må sørge for, at de mennesker, der også bor helt ude i yderdistrikterne, også føler sig som en del af samfundet. Det vil sige, at og med hensyn til kvoter, så må vi sørge for, at de kan leve af det, at de erhverv, som de har mulighed for, som de kun udelukkende har mulighed for de steder. Jeg vil igen samle med Island og Norge for den tages skyld. Altså, torsk for eksempel, 1.500 tons, hvor Island og Norge var meget, meget større mængder. Det er jo blandt andet det,
der er nødvendigt at kigge nærmere på og revurdere, at det er rimeligt. Vi har jo en økonomisk zone til 200 sømil uden for kysten. Selvfølgelig er det ikke små jollefiskere, der tager ud så langt ud. Men vi har også en masse fjorde langs kysten, hvor vi kan fiske rigtig mange ting. Mange arter. Og hvis vi udnytter de her muligheder bedst muligt, så opstår mulighederne for at udvikle samfundet. Og i øjeblikket er vi jo afhængige af fiskeriet, så lad os da gøre noget ved det. Så også vi kan... Er det nok? I den forbindelse, at vi faktisk i 2010 allerede startede forsøgsfiskeriet efter makrel. Naturligvis skal vi hele tiden forsøge at øge fiskeriet omkring Grønland. Men vi kan ikke bare sammenligne os med andre lande i nærheden, Island og Norge, fordi der er forskellige klimatiske og havstrømsmæssige realiteter, som vi må se i øjnene. Ja, trods det, så er vi helt med på, at vi hele tiden skal finde muligheder for at udvide fiskeriet. Det er for lidt at sige, at vi skal hæve kvoterne. Men kan vi... Det vi taler om er, at vores væsentlige økonomiske fundament, fiskeriet, rejefiskeriet for eksempel, hvis vi skal hele tiden skal have en eksport udefra, så må vi selvfølgelig samarbejde omkring, hvorledes vi i et enighed kan nå frem til nogle modeller og nogle produktionsmåder og nogle eksportmåder, hvorpå vi kan drive den fiskeri. Vi ved, der er hindringer. Vi er en del af verdenssamfundet, og vi må hele tiden indrette os efter de mekanismer, der fungerer i verdenssamfundet. Vi bliver nødt til her at sige, for eksempel siges det, at der er omkring 18 millioner sæler omkring i haven omkring os. Hvad de spiser, det er fisk. Det er ikke noget, vi snakker særlig meget om. Vi ved jo, hvilket kæmpe havområde vi råder over. Altså, vi ved jo, at de fartøjer, vi arbejder med, de kan jo ikke operere overalt langs den lange kyst omkring Grønland. Altså, vores omverden må snart forstå, hvilket kæmpe havområde vi har omkring os, og være med til at give os de muligheder, som havområderne faktisk giver os. Det er godt, du nævner det med sælerne. Det er jo et tydeligt eksempel på, hvor sårbare vi er i Grønland. For eksempel omkring sælfangst og sælskind. Man ødelagde vores eksport af sælskind, vores salg af sælskind. Bare fordi der var nogle kendtiser rundt omkring, der lige var imod det. Det viser blandt andet, hvorledes vores omverden har så stor magt over os.
Og her er det vigtigt, at vi har en udenrigsvinkel og et ansigt udadtil, hvor vi kan snakke med. Selvfølgelig med baggrund i fiskere og fangere her i Grønland. Men vi har brugt rigtig mange kræfter på at bare rette op på sælskindsproblematikken. Og det kan vi kun komme ind på, eller det kan vi kun gøre, hvis vi har en målrettet udenrigspolitik og udenrigshandelspolitik. Det er for let at sige, som Kim Kielsen gør, at vi bør jo have de muligheder. Vi er afhængige af mange andre faktorer, så lad os samarbejde dog med os omkring disse spørgsmål. Omkring sælskindsproblematikken, lad os dog arbejde sammen, fordi det gælder os alle sammen, det gælder hele samfundet. Passer det, Kim? Altså, det kan vi jo snakke frem og tilbage om. Det, jeg vil sige, er, vi fra Siumut, der vil sige, at vi har været for lidt uvidende om, hvor mange fiskearter vi har i vores farvande. Vi bør være lidt mere kvikkere med hensyn til det. Det, jeg også vil sige, det er, at vi handler jo med EU. Men de smider bifangst på 500.000 tons per år ud. De smider to gange af de kvoter, vi kan fange. Og det fortæller også, at de skal lave markader på jeres fangst. Det her er vores land. Det er os, der skal styre det. Synet udefra, det skal ændres. Det må vi kunne arbejde på for at få ændret på det. Dem udefra bør forstå, hvor stort vort land og hvor stort vores farvand er inklusive. Og når vi har lært det, og vi har lært at handle godt udadtil, så vil nok de fleste fiskearter kunne fiskes uden alt for store restriktioner. Med hensyn til andre lande. Hvor meget indflydelse skal de have i fiskerierhvervet? Det er også det, vi snakker om, at noget, som vi vil få opmærksomhed om. Hvordan vil I blive betragtet som repræsentanter for vores land? Deres evne til at påvirke er desværre ikke lille. De har stor magt. De påvirker meget med hensyn til sæler og hvaler. Derfor bør vi kunne snakke med de andre lande. Og i forbindelse med vores fremfærd mod selvstændighed er vores udenrigspolitik noget, vi skal blive dygtigere til, og noget, vi skal gøre os dygtigere på det område, så bliver vores eksportmuligheder også begrænsede. Men heldigvis kan vi se de sidste par år, at vi er blevet meget dygtige med hensyn til EU-forhandlingerne, som vi udfører selv og andre. Det skal vi fremme, og vi skal ikke være tilbageholdende med. Altså, vi bliver jo ikke mindre grønlændere af, at vi kigger udadtil. Det er også en af de ting, der hører med til at være en god grønlænder, og det er at være dygtig og have en evne til at kigge udad. Ja, det kan du tro. Vi skal være dygtige til mange ting. De unge mennesker skal køre Grønland til den tid, og dem har vi hårdt brug for. Og de skal lære således, at de lærer noget, så de store søjler kan udvikles. De unge skal uddannes, fordi vi har brug for dem, fordi hvis vi skal kunne styre det her land,
Først når vi kommer dertil, og når vi styrer hen imod det, så vil vi først komme fremad, uden at tabe nogen ved at køre fremad. De sidste par dage er det sket, det er noget, som vi lige skal vende tilbage til med hensyn til indførelse af nul-tolerance, som vi vil have en folkeafstemning om, men i nogle af... Men der er nogen, der siger, at du har sagt til en avis i Danmark, at uanset hvad, så vil du personligt arbejde for indførelse af nul-tolerance. Hvis du har tænkt på den måde, kunne du så ikke have gjort det på den måde, på samme måde som Siumut? At når I får en mandats flertal, at det genindfører nul-tolerancen. Når man læser journalistens artikel, så står det tydeligt, og jeg sagde også tydeligt, at vi vil lave en folkeafstemning, som går ud på, at vi også skal høre befolkningens stemme. Vores partipolitik er nok den mest tydeligste med hensyn til uran. Vi siger nej til uran, men vores forsøg på at møde og gå på kompromis med Siumut er, at vi ønsker at lave en folkeafstemning om uran, og efter det så vil det så nye, end at de sagt at få en opgave, at de tager udgangspunkt i at lave en politik, en stabil politik, som udspringer af resultatet af folkeafstemningen, og det er noget, som vi også skal arbejde med, og når vi er med til at udråbe en folkeafstemning, så skal vi også lytte til resultatet af folkeafstemningen. Naturligvis må det nye Naalakkersuisut afvente et resultat af en folkeafstemning. Det er klart, derfor vi man laver folkeafstemning. Hvis afhængig af resultatet af sådan en folkeafstemning, så må vi tage den nødvendige diskussion, den efterfølgende diskussion, debat i Inatsisartut. Det er det, vi mener. Selvfølgelig drejer det sig om, at vores modstand drejer sig om at beskytte borgerne. Netop fordi rigtig mange heroppe føler, at de ikke har haft nogen indflydelse overhovedet på de beslutninger, der er taget omkring ophævelse af nul-tolerancen og i det hele taget om uran-spørgsmålet. Det forhenværende Naalakkersuisut har lovet, at man vil lave en folkeafstemning i Sydgrønland lokalt. Det er heller ikke blevet til noget. Hvad skete der der? Lov for at sige. I 88, da jeg var sovsyrker. Jeg ved ikke rigtigt om jeg ved ikke, hvor gammel du var dengang. Jeg var ikke... der var ikke nogen, der spurgte mig på det tidspunkt. Ja, det er rigtigt. Vi ophævede nul-tolerancen. Og i selvgivet 2007 og 2008, da vi havde en debat om råstofudvikling og inklusive uran. Hvor vi prøvede at finde måde at ophæve den her tolerance på hvilken måde vi bedst kunne gøre det. Men altså, de andre partier, de forsvandt i rovnen op, og så blev de enige om, at det vil vi ikke være med til. Vi ønsker 0-tolerance. Desværre står vi stille i øjeblikket. Men forskellige undersøgelser har jo været i gang undervejs i Kuandersuit ved Kvanefjeld, og på grundlag af disse undersøgelser, Hvis vi nu laver den beslutning om, så bliver det fuldstændig uoverskueligt, hvilken vej Grønland vil gå. Og det må vi undgå for enhver skyld, at dette sker. Vi kan måske blive enige om,
Kanadierne, amerikanerne, EU. Lad os se, hvordan stemningen er i de lande der, og hvilke erfaringer man har i de lande, og så tage en beslutning på grund af det. Der er mest fra Siumut fire forskellige holdninger. For det første, der skal være folkeafstemning i Sydgrønland. Der skal ikke være folkeafstemning. Og så siger de for det tredje, der skal være en ny grænse. Og for det fjerde siger de, der skal ikke være nogen grænse. Det er virkelig et slalomløb, det der. Jeg må derfor sige, da du sad i Naalakkersuisut for råstofferne, har du selv trædet under på, at befolkningen skulle høres, befolkningen skulle inddrages. Det er derfor, vi påpeger, at vi ikke kan have sådan et fuldstændig tilfældigt beslutningsforløb. Ja. Og vi har også har samarbejdet med IA i mange. Og jeg beundrer IA for, at de har skrevet 25 linjer, og så nævner de kun et punkt ud af de 24-25 linjer eller sider. I må præcisere, hvad det egentlig er. Jamen, der er jo borgerinddragelse. Der er borgerhøringer. Men de mål i jeres periode fra 2009 til 2013, hvor var I henne? Var I ikke rundt i landet for at høre borgernes mening? Men vi er åbne i Siumut. Vi har været rundt omkring. Vi hører, hvad borgerne siger, hvad vælgerne siger. Og den der grænseværdi på 0,05%, okay, det kan vi være med på. Men lad mig sige det helt klart, vi er ikke på vej tilbage til 0-tolerance. Jamen altså, hvis borgerne ikke føler borgerindflydelse, så lad os stå samarbejde. Det vil sige, at I kan overhovedet ikke blive enige om noget som helst i det spørgsmål. Jamen, det er jo det, vi hører. At borgerne føler, at de er blevet sakket op, at de sakker bakker, hvad hedder det? Sakker agterud. Hvem er det, der egentlig har den bedste ret, hvis vi egentlig skal tage det her spørgsmål spidst op? Hvem er det, der kører et fuldstændig tilfældig politik? Vi har vel spørge om det samme. Hvem er det, der gerne vil tilbage til 0-tolerance? Hvem er det, der ikke respekterer medindflydelse og borgerinddragelse? Jamen, lad os stå. Men altså, uanset hvordan stillingen sætter sig, situationen er rundt omkring i befolkningen, så bliver vi nødt til at tage hensyn til folkestemningen og det resultat, der måtte komme ud af en folkeafstemning. Men nul-tolerancen, det er ikke os. Men der har jo været talt om, at I måske i en koalition kunne etablere et stærkt Naalakkersuisut, og I har jo prøvet det før. Så du sagde noget om, at I faktisk har begge to er socialistiske partier. Men valgkampen har dog trods alt vist, at de på mange områder kan finde frem til enhed. Hvad er det for en? Er det ideologi, jeres forskellige ideologier, der er for forskellige? Vi mener bestemt fra IA, at vi er meget tæt på de politiske mål, som Siumut har.
at udviklingen skal gælde hele Grønland. Økonomisk udvikling, råstofudvikling skal gælde overalt byer og bygder, yderdistrikter, fiskeriudvikling, fiskernes vilkår, forbedring af fiskernes vilkår. Jeg mener, der er rigtig mange områder, hvor vi kan samarbejde. Kim Kielsen. Vi var også til vælgermøde her forleden. Parti Inuit og Naleraq. Blev spurgt, om de kunne være tæt på Inuit Ataqatigiit og Atassut og Demokraterne. Men vi blev ikke spurgt. Hvor er så den samarbejdsvilje, som IA påstår, de har? Vi har fire grundsynspunkter. Der var en vælger i Asiat, der sagde, uanset hvornår i fremtiden, så må man aldrig samarbejde med demokraterne. Men selvfølgelig tænker jeg selv på, at vi må finde de der samarbejdsvinkler og kanaler, når vi ved, hvor vi står. Vi må simpelthen samle samfundet, uden at tabe nogen undervejs. Hvis vi nu forestillede os, at vi begyndte at samarbejde med hinanden, så ville de have sådan cirka halvdelen af befolkningen bag jer. Kan du forestille dig, at I kom til at samarbejde, at I lavede en koalition i Siumut og at I nu er der til efter valget på fredag? Fra Siumuts side er vi altid åbne over for samtlige partier med indblik på samarbejde, men lad os lige vente til den 28. November og ikke på forhånd og lige se, hvad resultatet bliver. Og lige se, må vi så se, hvordan vi kan samarbejde mellem partierne. Jeg vil også sige, at Inuit Ataqatigiit også er åben for at samarbejde med samtlige partier. De partier, du nævnte lige før, de sagde, deres politik har været meget utydelig, blandt andet med hensyn til ligestilling. Der spurgte jeg så dem, og det er noget, som vi måske kan arbejde med Siumut med. Og heldigvis er de ellers højreorienterede partier, deres stemme er socialistisk, og vi er fuldstændig åbne over for alle partier med indblik på arbejde. Vi vil ikke tilsidesætte nogen, og valgresultatet vil så også vise, hvad det udarter sig til. Det, der er vigtigt her, det er, at vi indfører en effektiv og stabil regering, og at der også etableres en koalition, som kan lytte. Det, jeg ikke kan lide ved Inuit Ataqatigiit, det er, når det ikke er i Naalakkersuisut koalition, så bliver de upålidelige. Vi er nået så langt hertil, at vi nu skal til at tage skridt sammen i partier. Og det er vores det, der er vigtigt, det er, at samfundshjulene skal kunne køre nu. Det er vores statship. Vi kan ikke bare glemme, hvorfor vi står her, som vi står her i dag. Der er gået 1,5 år siden sidste valg, og i løbet af denne tid kan man spørge, hvordan. Altså, det kan vi jo. Vi kan godt huske, hvordan der er blevet styret de sidste halvandet år. Og det er også en af grundene til, at dem, vi søger at vil etablere samarbejdet med, det er, at det skal være nogen, som vi skal kunne
stole på. Og det skal være et parti, som ikke bruger nepotisme. Så nogle ting må stoppe. Vi er nye, og disse ting er stoppet nu. Lad os samarbejde. Og så sige, at de ting, der er sket, ikke skal gentages igen. Partiformændene her er... At de andre partiformænd har gjort, kan vi ikke gøre noget. Vi kan ikke tage ansvar for de andre formænds... for de ting, de har gjort. Det, vi kan gøre, det er, at ret skal følges. Og det skal ikke være sådan, at hvis du skal ansætte, så bliver du ansat, fordi du er medlem af Siumut. Og det skal ikke være sådan, at hvis du er medlem af Nuadratiki, så bliver du ansat. Nej, det er det, der skal være det primære. Det skal være uddannelse, og det er det, der skal vigtigst, som det allervigtigste. Og hvis vi ikke gør det, hvor skal vi så hen? Hvor kommer vi så hen? Derfor siger vi meget tydeligt, at de regler, der er, skal følges, og med hensyn til rekruttering, så skal dem, der bliver anvist, følges. Jeg er nødt til at understrege, at der her også er tale om misbrug, som vi har haft, som har været konsekvenser af. Kim, på den anden side, du har været med af Naalakkersuisut, derfor har du også haft et ansvar der. Og i sådan tilfælde er det, vi søger, at vi skal have en evne til at kigge på os selv. Der var en mistillidsvoto, en besvarelse af Siumuts og Siumuts besvarelse den 30. september, hvor der stod, at de stoler fuldt ud på formanden for Naalakkersuisut. Medansvar er også eksisterende i det her. For de to partiers vedkommende, også til enkelte Naalakkersuisut medlem, der var Naalakkersuisut medlem på daværende tidspunkt. Så vi mangler lidt af den der evne til at kigge på sig selv. Lad mig sige til Sara. Jeg har aldrig flyttet for det ansvar, jeg har. Uanset om jeg bliver helt alene i et enkelt parti, så vil jeg aldrig flytte fra mit ansvar. Partierne, andre partier, som også lærer at tage det ansvar. Selvfølgelig skal den lovgivning, vi har, følges. Da disse ting skete, gik vi straks i gang med at undersøge, hvad der egentlig var sket. Hvor er de jo resultater, der er fremkommet? Hvor er de resultater? De er vel låst inde i en bankboks. Og jeg har også selv bedt om, at jeg også er med i en del af den der undersøgelse. Og så siger de til mig, jamen der er ikke noget omkring dig. Men hvor er det skrevet hen? Men har I brugt for meget tid på den der sag? Dengang man fandt ud af, hvordan Hammond havde gebæret sig i den her sag. Er det så ikke gået for lang tid, før I reagerede? Du ikke har sagt, eller nu kan det være nok. Længe siden blev informeret om, hvad der er sket. Selvfølgelig blev vi chokeret over det. Og det var første gang, vi hørte om det. Desværre. Og straks gik vi i gang. Selvfølgelig skal alle de gældende regler følges. Og hvis hele administrationen skal køre fleksibelt og efter reglerne, så har vi ønsket, at disse ting bliver undersøgt til bunds. Revisionsudvalget har i 2012, at man har bemærket sig, at der er visse medlemmer, der har haft gæld til den offentlige kasse, landskassen, i over et år.
Hvad er det så? Kan man spørge sig selv? Hvor har de fejlet? Hvorfor er der ikke nogen, der har reageret på et tidligere tidspunkt? Det ved vi stadigvæk ikke den dag i dag. Så lad os prøve at kigge lidt frem og på grundlag af det, vi har lært her. Og det vil vi fra Siumut stå i spidsen for, at alle disse ting kommer helt på deres plads. Vi tager en sidste runde. Jeg ved selvfølgelig ikke på stående fod, hvordan vælgerne stiller sig på nuværende tidspunkt. Lad mig sige, Sarah. Altså de meddelelser eller de efterretninger, jeg har fået, og de oplysninger, jeg har fået i revisionen, det er tilstrækkeligt for mig. Så derfor må vi alle sammen sige, vi tager på fremtiden. Lad os dog for fremtiden lægge vægt på en god regeringsførelse. Vi skal ikke bare køre vores eget solopartiløb. Det er landet, vi arbejder for, og det er samfundet og borgerne, vi arbejder for. Det er det, der skal være i højsædet. Naturligvis skal partierne ikke sætte sig selv i højsædet. Vi er også glade for at høre de samme toner fra Inuit Ataqatigiit. Det har vi ikke hørt i deres periode fra 2009 og 2013. Vi kan kun gennem at lære fra de fejltagelser og de fodfald, der er foregået i den forløbende tid. Lære at samarbejde, hvis vi kan samarbejde. Med disse ord vil jeg sige tak til formanden for Inuit Ataqatigiit, Sarah Olsvig og formanden for Siumut, Kim Kielsen. Også en stor tak til de meget medlevende tilhører her i aften. Vi har endnu et valgprogram i morgen aften. Det er baseret på Facebook og SMS-spørgsmål. Og ligesom vi også på onsdag har et valgmøde, og så samler vi alle partispidserne på torsdag til en afgørende runde. Og så kommer valget sørme på fredag.